Hej alle sammen. Jeg taler med to repræsentanter for Alsingergilde, Hans og Tamira Marian, om det sønderjyske sprogs nutid og fremtid. Alsingergilde blev grundlagt i 1946 for at bevare den alsiske dialekt. Alsis er en øst-sønderjysk dialekt, der tales på Als i Sønderborg Kommune. Hans viceovermand Tamira Marian er en aktiv medlem. Hun er sognepræst i Sønderjylland. Jeg håber, du vil nyde det. Tusind tak. I aften der sætter vi jo Borgvej 8 i Sønderborg, og vi har besøg af Sonny, som er dialektinteresseret og har en... Ikke dialekt, sprog. Sprog interesseret Ja. og som har en YouTube-kanal, hvor han rejser verden rundt og interviewer folk. Ja, om mindretal og sprog. Mindretal, ja. Mindretalssprog. Og i dag er han kommet til Sønderborg og for at høre lidt om så det alsisk sprog. Sønderjyske. Ja, fordi at alsisk er en del af sønderjysk. Ja. Men vi vil helst være for os selv. Ja. Tusind tak. Tamira Marian. kender du sønderjyske dialekter? Ja, jeg kan høre, hvor folk kommer fra. Hvor mange dialekter findes der? I hvert fald 10. 10. Kender du Ribe og Tønder? Ja, Rømø, Agerskov, ja, Toftlund og Løgum Kloster, nogle byer. Wow. Aderslev, Bredebro, den østlige del af Sønderjylland op fra Åbenrå og så ned til Brageland. Det som vi kalder øst. Og så er det på Als og Nordals og Midtals og Sydals med forskelle. Hvilke dialekter er størst? Altså størst. Ja, måske alsisk. Det er jo et godt spørgsmål. Tønder er jo i sig selv en stor by. Men det er et spørgsmål, hvor mange i Tønder, der snakker dialekt. Kan de forstå hinanden i altid dialekter? Ja. Ja, det findes ord, som er forskellige, altså hvor de helt klart bruger forskellige ord. Men så udtalen er tit også forskellig, men altså ikke mere end at man ved, hvad de mener. Vi kan forholdsvis nemt forstå altså de varianter, der er den sønderjyske dialekt. Ja, hvilke forskelle mellem alsiske og for eksempel sønderjysk, som slages i Tønder. Altså alsisk, det er sådan mere stødende. Det er sådan lidt mere fladt i det altså i tøndermål. Mere sådan lige ud. Ja. Als er mere sådan... Ja. For eksempel et ord som barber. Alsisk, det er barbere. I Tønder, det er barbere. Jeg skal han til barbere. Men det er samme, eller forskelle? Der er også forskellige ord. Men mange er de samme. De fleste ord er de samme, men der findes, hvad skal man sige, og en del ord, som betyder noget forskelligt. Forskellige udtale. Okay. Ja. Altså udtale. Så kan du læse nogle ting på alsisk. Jeg har en tekst her, som en alsisk forfatter, som hedder Wilhelm Deichgräber. Han har skrevet sådan en bog med sjov historier. Og den hedder En skomagerlærling. En skomagerlærling, der tit fik klø og sjældent fik lov til at spise sig sat. Han sad midt i værkstedet og spiste sit brød, men midt i hele så tog han fat og skrig så galt til konen hun kom ind og spurgte, hvad det var for en molø. Lærdreng han råbte til han var blevet blind, for nu så han ikke smør over brød. Skomagerskoen hun var nære og fedte, og skomagermester han men, der smør han der nok kun sat på alle bedre, og så lad ham få ost og det igen. Konen hun kom ind med brød og en bak, og der var endda en lille bit kar. Lærdreng så op og så mange slags tak, for nu har han fået sit syn tilbage. Og det må jeg sige til dig, gav din fart, til du har hjulpet mig ud af min nød. For nu ser jeg lige så tydeligt og klart, et gammel ost og en anden brød. Jeg ved ikke, om du forstår, hvad det handlede om. Jeg forstår ingenting. Skomagerlærling. Altså en skomager, det er en, der laver sko. En lærling, han sætter i værksted, og han er ved at spise sin mad. Men så lige pludselig så begynder han at skrige højt, og så kommer skomagerens kone ind og spørger, hvad er der galt? Jamen, siger drengen, han er blevet blind, for han kan ikke se smørt på brødet.
Og det er jo fordi, at skomagerens kone, hun er så nær og fedtig, at det smør, det er små, det er så tyndt, at man kan ikke se det. Så siger skomagermesteren, så smør ham nu kun et par ordentlige stykker brød, og lad ham få ost på det ene. Og så kommer hans kone så ind med det der brød der med ost. Så siger ham skomagerlærlingen så, hurra, nu har jeg fået syneste behag, og det må jeg sige, det er gået i en fart. For nu kan jeg se lige ned gennem osten og ned på brødet. Altså osten var så tynd, at han kunne kigge igennem den. Ja. Er det en fortælling til fortælling. børn? Til Til voksne. Til voksne også? Til voksne. Okay. Ja, altså man kan bruge den til både til voksne og børn. Okay. Ja. Hans, voksede du op med alsisk som dit modersmål? Ja, mine forældre, de er begge to alsinger. Jeg er født og opvokset på Als. Hele min familie, 10 generationer tilbage, det er alsinger. Wow, ja. Så alsisk, det har været en del af min hverdag. Altins, fra min barndom, min ungdom. I den tid har jeg et arbejdsliv, og så nu, hvor jeg er pensionist. Og nu er jeg så kommet med i vores dialektforening, Alsingegildet. Det snakker vi stadigvæk alsisk. Det er vores hovedformål, og så udbrede kendskab til det alsiske sprog. Ja, Jamila Marianne, Ja. voksede du op med alsisk derhjemme også? Ja. Ja. Okay. Jeg snakkede rigsdansk, da jeg blev 20 år. De første 20 år har jeg talt alsisk. Alsisk. I skolen og forældre og... Skoler også? Ja. Men dengang på skolen talte alsisk? Ja. Wow. Men nu, jeg tror ikke, ja. Nej. I skolen skulle vi snakke rigsdansk. Nej. Jeg skulle ikke. Okay? Jeg ville ikke snakke rigsdansk. Nogle af lærerne prøvede at få mig til at snakke rigsdansk, men jeg ville ikke. Voksede du op gik med alsisk eller sønderjysk? Nej. Ja. Jeg er jo sådan set vokset op med sønderjysk. Sønderjysk. Ikke alsisk så meget, fordi jeg bor i Sønderborg. Okay. Og det bor lidt længere ude på Als. Så der er mange dialekter på Als. Ja. Men min mor og far var ikke alsinger. Men jeg har hørt på sønderjysk, siden jeg var 3 år. Din mor, din far talte sønderjysk? Nej, Nej. men jeg hørte hele tiden Ja. sønderjysk, hvor jeg boede jo her Okay. fra Aabenraa og Sønderborg. Har du nogen slægtning, Ja. som taler sønderjysk? Nej, for de kom fra Nordjylland og Vestjylland. Nordjylland, Vestjylland. Ja. Og det er vestjysk Ja. også. Ja, det er det jo. Ja. Ja. Jeg har for eksempel været på højskole, og jeg var den eneste fra Sønderjylland. Jeg sagde kun mit navn, Ja. så sagde læreren, er du fra Sønderjylland? Ja, okay. Så bare han kunne høre, at det synger lidt, du ved, når vi snakker. Ja. Han kunne høre, at jeg var fra Sønderjylland. Ja. Så det smitter af hurtigt. Ja. Det kender du. Så forstår du sønderjysk? Ja. Okay. Ikke til at begynde med, da jeg lærte Hans Jørgen at kende mange mærkelige ord ud fra alt. Men det kan jeg jo nu. Men det gik lidt stykke tid, før jeg kunne forstå alt. Men næsten alt. Ja, næsten. Ja, Okay. ja. Tamira, Maria, taler du alsisk hver dag? Jeg arbejder på Als Okay. og snakker med mange alsingere. Men jeg er præst, så om søndagen snakker jeg rigsdansk. I kirken snakker jeg rigsdansk. Okay. Så har du mange venner, som taler alsisk, ja? Selvfølgelig. Og jeg er præst ude på landet på Midtals. Og der er det mange, der snakker alsisk, af de ældre mennesker, jeg besøger. De snakker alsisk. Og Hans taler alsisk hver dag, ja? Ja. 90% af tiden, der snakker jeg alsisk. Mine venner, det er alsinger. Dem fra Alsingegildet, det er alsinger. Altså, når man møder folk ude i byen, altså det er mange her, især ældre, det snakker alsisk. Så er der moin, og hvordan går det, og... Så Hans, i fortiden på arbejdspladser, taler du alsisk hver dag også? De sidste mange år i mit arbejdsliv, der sad jeg i en supportafdeling, en salgsafdeling med support. Og det var tyskere, der ringede, det var spanioler, det var englænder, italienere, så dem kan man jo ikke sætte og snakke alsisk med. Så det foregik på enten på rigsdansk eller på deres sprog. Så har jeg også en masse kolleger, som ikke var sønderjyde, og de har så lidt svært ved at forstå det alsiske, så der snakker jeg så også rigsdansk med dem. Men jeg har også kollegaer, som var her fra øen, altså som var alsinger, og så snakker vi så alsisk. På gaden
i Sønderborg spurgte jeg en pige, der nogle gange taler sønderjysk med sin mor. Lad os høre, hvad hun mener om det sønderjysk sprogs fremtid. Voksede du op med sønderjysk derhjemme? Ikke rigtigt derhjemme ved min far, men ved min mor i hendes backup-bedstforældre, hvis man kan kalde det det. Adopterede forældre. De kan godt gammelt sønderjysk, altså den ene, den anden er fra København af. Men hun har lært det lidt fra dem, og så har jeg lært det lidt fra dem også, altså bedstforældrene. Så din mor taler sønderjysk med dig? Nogle gange. Nogle gange kan hun godt være sur, og så snakker hun også sønderjysk. Men det skal virkelig være sur, for det sker. Så din mor bor i Sønderborg? Ja. Har du venner, som taler sønderjysk også? Jeg kan godt forstå det, men det er sjældent, vi snakker det sammen. Der er mange minoriteter, som tyskere, opblandede tyskere, og så er det sådan et andet dialekt på sønderjysk, som de godt kan forstå nogle af dem. Men normalt er det bare rigsdansk, som man kalder det nu stads. Så du taler ikke sønderjysk med dine nogle gange, og nogen kan forstå det, og så svarer de tilbage på noget rigsdansk. Og hvor godt taler du sønderjysk fra 1 til 10? Det vil jeg nok sige, at 4,5, hvis man kan sige det. Så jeg kan godt forstå det, og det er mere forståelse, for det fra en anden generation for mig. Så jeg kan godt forstå det, men at tale det er ikke sådan helt 100. 4,5 vil jeg stadig sætte. 4,5 omkring. Bekymrer du dig om sønderjysk fremtiden? Sådan lidt, men det kommer også an på, hvis forældre ønsker at give det videre. Og når der er mange hernede i Sønderjylland, der godt kan forstå det. Men det eneste, jeg sådan kan sige på sønderjysk er morgen, kar og bum. Okay. Men det er sådan standard. Så er du inde i om, at vi bør beskytte og fremme det sønderjyske sprog i Sønderjylland? Ja, jeg går med til, at vi skal bevare den. Men det kommer også an på, hvor mange der har lyst til at lære dialekten, og om de kan snakke det. For der er mange børn, hvor jeg har hørt, hvor de godt snakke det, men forældrene der, du siger det forkert, eller prøver at rette dem på rigsdansk. Så betragter du sønderjysk som et dansk dialekt, eller et særskilt sprog, nordisk sprog, som for eksempel norsk? Det er ikke rigtigt norsk, men norsk, svensk og dansk har været en gang, hvor det bare et par ord, der er lidt ændret, og udtalelsen er ændret. Men selve ordene har næsten samme betydning i alle tre lande, men det er også fordi, vi har været en gang under samme kongerige. Men selve hvad sønderjysk angår, jeg vil gerne sådan bevare den. Så du betragter sønderjysk som sprog? Ja, også selvom mange vil sige, det er dialekten. Ja. Fordi der er mange forskelle mellem rigsdansk og sønderjysk. Som mange har sagt førhen, rigsdansk er for de rige, og Sønderjylland er for de andre. Ja. Men der har også været de rige mennesker hernede, der har sådan haft sønderjysk generelt. Findes der statistikker over hvor mange mennesker, som kan sønderjysk? Nej, det var det, jeg skrev til dig, at det kunne jeg ikke svare på, fordi at det er svært. Men der findes ingen officiel statistik fra det sønderjysk forening. Nej, for mange mennesker, som kan sønderjysk. Nej. Det gør der muligvis, men altså det er svært at gå op for nogen, de snakker det rent, altså især ældre mennesker, de snakker kun dialekt. Og så er der lidt yngre, som er både og så er der så, hvad skal man sige, de unge og børn, som tit og ofte kun snakker rigsdansk. Altså, jeg har aldrig set sådan nogle statistikker. Men især blandt ældre mennesker. Ældre mennesker ude på landet, der blev der talt dialekt. Men synes du, at det er vigtigt at holde styr på antallet sønderjyske talende? Det er faktisk rigtig godt at have nogle tal og dokumentere, hvor mange der faktisk snakker sønderjysk. Men jeg ved ikke, hvordan man skulle tælle dem. Nej, og hvad skulle man så gøre? Hvis man nu havde de tal, hvad kunne man så gøre? Altså, kunne man så gå til borgmesteren og sige, at nu skal I begynde at undervise noget mere i alsisk i skolerne? Ja. Det kan man jo ikke. Nå, men tal kan altid bruges. Også om 10 år, kan man sige, hvor meget er det faldet, og hvor meget er det stigende. Jeg synes, at det er meget, meget vigtigt
at holde styr på, hvor mange mennesker Der snakker det. For at vi kan skabe en politik, som beskytter og fremmer det sønderjyske sprog i Sønderjylland. Ja. Jeg tror bare ikke, at det er så meget, vi kan gøre for det. Altså, vi kan som mennesker altså blive ved med at snakke den dialekt, men det er meget, vi ikke er herover. Altså for eksempel de unge i dag, de bliver voldsomt påvirket af sociale medier. Det kommer en masse, lige nu, det vælter jo ind med engelske ord i det danske sprog. Og det er meget populært, at man siger, at der med på de sidste engelske ord, man kan dem. Det er ikke så moderne, og så at kunne snakke dialekt. Og vi skulle gerne have det sådan, at det er de unge, der bliver interesseret i dialekten, og så kan føre den videre. For det, altså vi kan snakke lige så meget dialekt, som vi overhovedet kan overkomme, men når det ikke går videre til vores børn og deres børn igen, så dør det jo ud. Hans, Tamia Marianne. Ja. Betragter I sønderjysk som i dansk dialekt eller i særskilt nordisk sprog, som for eksempel norsk eller svensk? Det er dansk dialekt. Det er dialekt? Ja, det er en dansk dialekt. Dialekt? Ja. Okay, fordi? Fordi at der er så mange ting, som er forbundet med det danske sprog. Den overvejende del, altså af, de forbindelser, vi har til forskellige sprog, det er til det danske. Også politisk, kulturelt hænger det sammen med det danske land, det danske sprog, den danske historie, kongehuset. Særligt den tyske tid fra 1864 til 1920 var det så vigtigt for sønderjyder at snakke dansk. Ikke bare sønderjysk, men også for sønderjyderne, så er det dansk at tale sønderjysk. Det er dansk. Især under krigen, hvor de kun måtte snakke tysk. De måtte kun skrive tysk og læse tysk. De måtte ikke synge på dansk og i skoler og forsamlingshusene. Så derfor var det sønderjyske identitet så vigtigt, at den hang sammen med Danmark. Kongeriget og kulturelt, politisk, historisk. Kan jeg spørge dig for eksempel, synes du, at de fleste danskere i Danmark forstår norsk bedre end sønderjysk, eller sønderjysk bedre end norsk? De forstår bedst sønderjysk, tror jeg. Ja. Men for mig, jeg lærte norsk, men før jeg lærte norsk, jeg tror, at jeg forstår norsk bedre end sønderjysk. Ja. Fordi der er meget forskel mellem rigsdansk og sønderjysk, end forskelle mellem norsk og rigsdansk. Ja. Mit næste spørgsmål er, betragter du norsk som i særskilt sprog? Ja, norsk. Ja. Eller i dansk dialekt? Nej, norsk er selvstændigt sprog. Okay, selvstændigt sprog. Ja. Men forskellen mellem norsk og dansk er mindre end forskellen mellem dansk og sønderjysk. Ja, men en respekt for det norske folk er, at de er stolte af deres sprog. De har været fri af Danmark i 200 år. Men du skal respektere sønderjyske folk også, som dig selv. Ja, det gør jeg sandelig også. Men jeg tror ikke, folk på Sjælland, hvis de hører sønderjysk, så tror jeg, at de ved, det er en del af Danmark. Okay. De vil ikke tænke sammenlignet med norsk, svensk. De ved, at Sønderjylland er Danmark. De fleste gør nok, men det er en del, altså når de hører sønderjysk, så tror de, det er tysk. Især sjællænder, de tror, at os, der snakker sønderjyske, vi er tyskere. For det er, altså, vi har jo trods alt mange tysk glose i det sønderjyske sprog. Så det er en del, der tror, at når vi snakker sønderjysk, jamen, så er det, fordi vi er tyskere. Men det lyder måske også tysk, men vi er absolut ikke tyskere. Altså, vi er sønderjyder, og hvad man siger, hvis gennemsnitsdanskeren er 100% dansk, så er vi måske 110% dansk her i Sønderjylland. Fordi vi har prøvet at stå uden for Danmark. Så derfor er vi meget dansksindede her i Sønderjylland. På grund af tysk krig. Tysk indflydelse i de der 57 år. 57 år. Så Hans, du også betragter sønderjyske som i dansk dialekt. I kan fuldstændig særskilt sprog på grund af politiske årsager. Ja, på grund af både politiske, men også
geografien, altså hver landsdel har jo sin dialekt. Fyn har sin dialekt, Langeland har sin dialekt, Bornholm har sin dialekt, og Sønderjylland har så sin dialekt. Men så og alle de der forskellige egn kan du så igen dele op i mindre geografiske enheder. For folk, de snakker ikke ens, om det er Tønder, eller om det er Sønderborg, eller om det er Herslev. Men et land kan have mange sprog. Et land kan have mange... Mange dialekter. Men sprog, for eksempel Storbritannien, der er vores, det er irske. Irsk. Der er engelske. Det er sprog, det er ikke dialekter. Men kan Danmark have mange sprog? Nej. Ja, Nej, det kan det ikke. Nej. Okay. Nej. Godt spørgsmål. Fordi at vi er trods alt et meget lille land. Vi er jo kun cirka 6 millioner indbyggere. Så er vi er ikke store nok til at have flere forskellige sprog, men vi har mange dialekter. Fordi at Danmark består jo af mange øer. Det er mange øer, som har sin egen dialekt. Fyn, Samsø, Bornholm, Ærø, Langeland, altså de... Rømø. Fanø og... Ja, det er på grund af, at i gamle dage, der var man mere afsondret. Altså der rejste man ikke så meget rundt. Så derfor man blev der, hvor man var født, og man levede sit liv der, og derfor talte man det sprog, der blev talt på den ø. Det var en mere homogen sammensætning. I dag, hvor folk de flytter mere rundt, så bliver det blandet. Her på Als, der har vi en stor fabrik, der hedder Danfoss. I den tid, hvor det rigtig var gang i den her på Als for Danfoss, der var det jo 5-6-7.000 medarbejdere på Danfoss i Nordborg. Tiltræk arbejdskraften lokalt, så derfor så kom det så folk fra Fyn, der kom folk fra hele Jylland, der kom folk fra Tyskland, der kom folk fra Schweiz, der kom folk fra Sjælland. Det sprog, der blev snakket på Als, det var så en pærevælling af alt muligt, altså af alsisk, jysk, fynsk, sjællandsk, tysk, engelsk, fransk, og det har haft en stor indflydelse på det alsiske, at der er meget stor påvirkning udefra. Af alle dem, som er kommet til at skulle arbejde på Danfoss. På Als er det jo netop kommet mange også fra Nordjylland, som har fået arbejde hernede, og så har de stiftet familie og fået børn og bor hernede. Og de taler jo ikke nordjysk dialekt, men tonelejet er stadigvæk fra Nordjylland. Selvom ordene er blevet mere sønderjysk. Jeg fandt også ud af under samtalen med folk om det tyske sprog i Sønderjylland, at nogle af dem taler sønderjysk derhjemme. Her er optagelserne. Bor du i Tinglev? Ja, okay. Det gør jeg. Og så snakker jeg dialekt dansk i mit hjem. Noget, der hedder sønderjysk. Sønderjysk? Ja. Okay. Voksede du op med sønderjysk eller tysk derhjemme? Ja, jeg voksede op med sønderjysk derhjemme hos mine forældre. Okay. Men jeg betragter mig egentlig først og fremmest som en sønderjyde. Okay, sønderjyde. Altså en lokal mand, som kan begge sprog. Bor du her? Jeg bor omkring 13 kilometer vest for Tinglev, i en lille by, der hedder Bylderup Borg. Mit barndomshjem, der har vi taget sønderjysk altid. Og så sønderjysk med min mor og far, ja. Har du børn? Jeg har 3 piger. Ja. 3 piger, okay. Og vi taler sønderjysk. Sønderjysk, og selvfølgelig sønderjysk er det modersmål. Det kan man sige, altså sønderjysk er modersmålet, ikke? Okay. De fleste af vores venner taler vi jo sønderjysk med. Og bor du i Tinglev? Ja, det gør jeg. Okay. Taler du tysk derhjemme nu? Nej, sønderjysk. Sønderjysk, okay. Ja. Men din mor til sønderjysk? Sønderjysk, okay. Ja. Bor du i Tinglev? Jeg bor i Tinglev. Okay. Men der er også faktisk mange fra den tyske mindretal, som taler sønderjysk. Bekymrer du dig om sønderjyske og alsiske fremtid? Ja. Fordi de unge ikke lærer alsisk og sønderjysk. De unge taler kun rigsdansk. For eksempel, kan jeg lære sønderjysk på skolen? Nej. Kun, nogle skoler, de har sådan nogle temauger, hvor man kan, beskæftige sig med forskellige ting. Og der er der nogen, der også har temauger i sønderjysk. Men det er så en uge, hvor de lærer sønderjysk. En uge er et helt skoleår, og det er jo ikke meget, så man kan få en fornemmelse af, hvad det er for noget, men heller ikke mere. Nej. Det er forældre og kammerater, der skal holde fast i det alsiske eller sønderjyske. Fordi man lærer jo at læse i skolen, det er jo rigsdansk. Men fordi jeg har lært det
Fra helt lille. Inden jeg kom i skole, 7 år før jeg kom i skole, der kunne jeg jo snakke alsisk. Og så kom jeg i skole og skulle lære skrive, så var det rigsdansk. Men i dag lærer de små børn ikke alsisk. Ikke, ja. Inden de kommer i skole, nej. Så Hans, du bekymrer dig om alsisk og sønderjysk fremtid. Ja, også. ja. Jeg tror, at om 1 til 2 generationer, så findes det sprog ikke mere. Okay. Forsvinder. Ja, for det er altså et eksempel, at jeg har 2 sønner. Den ene, han bor i Områ, han snakker sådan både alsisk og rigsdansk. Men hans børn kommer ikke til at snakke alsisk. Ingen alsisk? Nej. Og så min anden søn, han bor i Aarhus, og altså, når han er i Aarhus, så snakker han kun rigsdansk. Og hans kæreste snakker også rigsdansk, og så deres børn kommer heller ikke til at snakke alsisk. Så det uddør med mig i min familie. Så det er trist? Ja, det er trist. Det er meget, meget trist. Ja, meget. Og for at beskytte og fremme de sønderjyske sprog, blandt andet alsisk, er det muligt at gøre de sønderjyske sprog som skrivelige sprog, som nynorsk i Norge? Er der sådan muligheder? Vi har den mulighed altså i vores dialektforening. Vi udgiver bøger. Men ikke officielt. Ikke officielt, altså det med... Men som nynorsk officielt i Vesterland. Vesterland er på skolen. Og lærer nynorsk i bogmål. Kan vi gøre nogle ting som sådan? Det ville være dejligt, men i Sønderjylland. Politisk og lærere snakker rigsdansk, og så skal vi kun have lærere, som kan snakke alsisk. Men de kan slet ikke snakke alsisk. Men det lærer de jo ikke på seminariet. Altså de lærere, der kommer ud fra seminariet, de er jo oplært i rigsdansk. Det er så svært at lære, og det er så svært at skrive alsisk. Men Norge kan gøre det. Hvorfor ikke Danmark? Så skal vi gå til vores politikere og så sige, at nu må I indføre dialekter i skolerne, men altså med de udfordringer, som alle politikere de står med økonomi og krig. Så tror jeg ikke, det kommer til at ske, for de har jo en prioriteringsliste, som er så lang, så dialekten den kommer til at stå som måske plads nummer 100 eller sådan noget. Ja, på der er jo en sprogforening i Danmark, som også prøver at beskytte dialekterne og fremme dialekterne. Har de gjort nok for at beskytte og fremme de sønderjysk? Altså Sønderjylland har den største dialekt i Danmark. Ja, selvfølgelig. Men du sagde til mig, at Hans sagde til mig, at sønderjysk vil forsvinde snart. Ja. Efter måske 5 generationer. Ja. Måske det eneste mulighed for at bevare spor er gøre de sønderjyske spor som officielt skrivelige spor i Sønderjylland som nynorsk i Norge. Ja, det har du ret i, og det vil være dejligt, hvis det kunne lade sig gøre, men jeg er bare bange for, at politikerne de siger nej, det kommer, vi tager det med på vores liste, men det ligger langt ned, for de har så mange andre udfordringer nu. Så hvordan kan vi fremme det? Vi prøver jo i vores forening, Alsingergilde. Vi tager ud til nogle julemarked, sommermarked inde i Sønderborg og bogmesse på biblioteket, og vi tager ud og holder foredrag, og vi laver sangdag eftermiddag, hvor vi synger på alsisk. Og det kommer mange mennesker. Der er stadigvæk mange, der gerne vil. Men dem, der kommer, det er kun ældre mennesker. Ja, som du sagde til mig. Du bekymrer dig om fremtiden til sønderjysk sprog, fordi ingen børn og unge i sønderjysk lærer de sønderjysk sprog. Ja. Så måske det eneste mulighed er lære sprog på skolen. Ja, nej, i børnehaven. Til børn, til unge. Ja. Små børn skal lære det, før de kommer i skole. Fordi, som du ser også,
Som du og Hans sagde også, alle generation ikke giver spor videre til næste generation. Mm-hmm. Ja, lige præcis. Det sker bare ikke, for det at de unge i dag, de er mere interesseret i de sociale medier, og der er der meget lidt dialekt. Det er typisk, nye engelske ord, som kommer ind, men det sker bare ikke med dialekt. Det er mest engelsk ord. Ja, selvfølgelig. Jeg synes, at de engelske sprog ødelægger de danske sprog også. Fordi der er mange engelske sprog i det danske sprog. Ja. For eksempel interview. Der er ingen W på nordisk. Nej. Ja, det har dansk. Der er ingen C, ABC, computer. Det er jo egentlig ikke, og det er jo ikke, det engelske sprog i sig selv, der ødelægger det. Det er os danskere, der bruger det for meget. Altså, vi behøver ikke at bruge alle de der engelske ord. Vi kunne bare lade være. Men det er ligesom om, at altså, jo flere engelske ord, man kan tage med ind i sit sprog, jo højere status har man. Altså. Alsisk har svært ved, når jeg snakker alsisk, så er det svært at snakke fremmedord. Det duer ikke på alsisk. Det gør det bare ikke. Der er mange fremmedord og alsisk også, ja? Nej. Især fra tysk. Jo, men det er jo ældre ord. Altså ord. Gamle ord. Okay, gamle ord, okay. Der er ingen nye tyske ord i alsisk eller sønderjysk? Nej. Okay. Alle de nye ord, som kommer til computer, internet, wifi, dem er vi nødt til at have ind i dialekten også, for dem kan man ikke undvære. Så de kommer til, og så når de ældre mennesker de dør, så forsvinder der ord, som de har brugt. Altså det er måske redskaber, det er udtryk, ting, som de har brugt. Det er ikke andre, der bruger dem. Så der sker en enorm udskiftning i dialekten. Altså nye engelske ord kommer til, gamle ord falder ud, så man kan sige, at dialekten blev tyndere og tyndere, eller antallet af ord, det blev mindre og mindre. Kan du spille en alsisk sang? Ja, Madeleine. Martin N. Han gik nu og pløjede og nymlede den vis, og tænkte en pige lidt syd for Paris. Ja, han har kun set hende en eneste gang, men det var som han og en lærker de sang. Madeleine, Madeleine, Madeleine. Det hjerte var noget, han slet ikke forstod. Da nøls han har fået sig en kun, han holdt af. Han skam sig, men da han ville tænke om Marie. Det sang rundt omkring ham og fin melodi. Madeleine, Madeleine, Madeleine. En søndag har han været som fange til fest, og der har han sat hende, hun fus med en præst. Og hun og såre var ung og så pæn, og så hun præst, hun så stille. Madeleine, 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 Madeleine. Hun gav ham et brød, og så vendte et blik, og så et glas vin, hvor hun giv ham og drik. Skønt det var det hele, han mindes som hende, så kunne han ikke få hende og tanke og sind. Madeleine, Madeleine, Madeleine. Nu gik han og glemte sig et Sjælbach plov, og midt over mark holdt papassen og stov. Og tænd når det mærkle med kvindfolk og krig, kun den der blev fanget og alle blev fri. Madeleine, Madeleine, Madeleine. Godt.
Tusind tak. Det er mest berømte sang, Elsis sang i Sønderjylland. Den her er nok, Ja. Den er kendt i hele Danmark, på grund af højskolesangbogen. Den blev sunget over hele Danmark. Det er den eneste sang på alsisk, det er med i højskolens sangbog. Ja. Ellers er det jysk, og det er også nogen på fynsk, men det er den eneste sang på alsisk. Næsten. Der var også den anden. Det er så kønt, Det er så kønt, det er så dejligt. her i den første Faktisk staver du alsisk. Okay, Ja. så er det 2. Der er 2. Okay. Der er 2. Ja, Hans, tag med Maria. Jeg har et vigtigt spørgsmål til dig. I Sønderjylland er der i mindretal sprog, som kaldes tysk, fordi de tyske sprog er anerkendt af de danske stat som mindretalssprog for de tyske mindretal, som bor i Nordslesvig. Eller Sønderjylland, ja. Det hedder ikke Nordslesvig, det hedder Sønderjylland. Sønderjylland, okay. Nordslesvig hed det indtil 1920. Ja. Så blev det til Sønderjylland. Ja, men de tyske mindretal stedet bor Nordslesvig som Sønderjylland. Mit spørgsmål til jer er det muligt at gøre de sønderjyske sprog som i mindretal og sprog i Sønderjylland som de tyske sprog i Sønderjylland? Jamen, mener du, at det er muligt at gøre de sønderjyske sprog som en officiel mindretalssprog i Sønderjylland som tyske for de tyske mindretal i Sønderjylland? Det sønderjyske er et flertalssprog i Sønderjylland. Ja, rigsdansk er flertal i Det er Sønderjylland. ikke... Jeg tror i Sønderjylland er det fleste, der snakker... Men stadigvæk. du sagde til mig, at Man kan ikke gøre det til... ingen børn og unge kan sønderjysk. Sønderjyske børn forstår godt sønderjysk. Forstår en ting, men du kan snakke. Det er vigtigst. Ja, men de forstår det. Wow. Jeg forstår 10% tysk, men jeg kan ikke tale tysk. Nej, men tysk er et mindretals. Det er sammen. Tyskerne hedder et mindretal i Sønderjylland. Men der er også sønderjysk mindretal. Nej, det vil jeg ikke sige. Det er et godt spørgsmål, altså hvis man kigger på Sønderjylland og ser, hvor stor en andel snakker rigsdansk, og hvor stor en andel snakker sønderjysk. Det ved ikke, om der findes tal for. Det er meget svært at gøre op. Måske kun 20% af indbyggerne i Sønderjylland kan sønderjysk. Nej, det er mange flere. 30% måske. Nej, mere. Og de forstår det. Snakker. I kan kun forstå. Selv de mennesker, der arbejder i butikkerne, snakker alsisk. I Sønderborg og Nordborg og i Augustenborg. I dag, jeg var i Sønderborg. Jeg spurgte mennesker på gaden. Taler du sønderjysk? Nej. Jeg spurgte over næsten 50 mennesker. Der er kun 2 mennesker. Du spurgte 50, og det var 2, der sagde, at de... Men kun unge. Næste gang jeg spørger, om de forstår det. Det er der kunne forstå, fordi det er tankegangen med dialekten. Men det vigtigste er, at man kan tale sprog. Ikke kun forstå sprog. 2 unge, de sagde til mig, jeg spurgte dem, fra 1 til 10, hvor godt taler du sønderjysk? Kun 4. 4. Op til 10. Ja. Ikke godt. Nej, de unge, de snakker ikke dialekt, altså så derfor vil den uddø. Ja, som du sagde, uddø, blandt børn og unge. Så for at bevare sprog, måske gør de sønderjyske sprog som mindretal sprog i Sønderjylland. Officielt. Ja, hvis man kunne det.
Det må vi lige have med i Altingild. En ny tanke for mig. Vil kræve, at det bliver anerkendt offentligt, at vi har et mindretalssprog, der hedder sønderjysk. Og det vil så også kræve, at det er lærere, der skal uddannes i at undervise i sønderjysk, og der skal fremstilles, undervisningsmateriale, bøger og så videre i sønderjyske sprog, og det vil koste ekstra. Og lige nu, skolerne, de kæmper med økonomien, med at få det hele taget sammen. Men som Tyskland, Tyskland er anerkendt plattysk, anerkendt nordfriske, anerkendt danske, som mindretalssprog også. Hvor Danmark kan ikke anerkende sønderjysk som mindretalssprog i Sønderjylland. Skal der laves en masse ting, der skal uddannes lærere, som kan undervise, altså sproget skal indføres i skolerne igen, der skal uddannes lærere, som kan undervise det, og så der skal fremstilles noget undervisningsmateriale, og de penge skal komme et sted fra. Som Tyskland også, plattysk er officielt anerkendt af de tyske stat, så Slesvig-Holstein er forpligtet at fremme sprog på skolen også. Fordi de er officielle. Ja. Jeg tror ikke, det vil være noget problem at få det anerkendt. Men at få de midler, der følger med, for at så kunne bevare det. Det kan sagtens blive anerkendt. Ja, det er det jo. Altså, det er jo anerkendt i Danmark. Vi har et stort udbredelse af den sønderjyske dialekt. Ja. Det er jo anerkendt. Er du enig? Er du enig? Ja. De er eneste mulighed, eneste mål for at bevare sprog. Men jeg tror bare ikke, det kommer til at ske. Ja. For det er politisk bestemt. Vi kæmper jo. Kæmper for. Det gør vi, og det gør Sønderjysk Foreninger, men vi kan simpelthen ikke modstå det enorme pres, det kommer fra tiden, altså med den indflydelse, der kommer udefra.